Kai og Bamse. Hvad skal Kai og Bamse handle om i aften? En ost. En kæmpe ost. En kæmpe ost. En kæmpe ost, som de går, som de ligger, som Kai og Bamse går ind i. Og så kommer der en kæmpe fugl og snupper osten. Går det ind i en ost, og så når blåmejsen kommer, så bider den i osten. Så tager den osten. Og så tager den osten. Det vil jeg gerne gøre. En ost. Jo, vi kan godt have en ost med. Der var en gang, Kai kom ind til sin far, og så sagde han, jeg tager på eventyr i dag, far. Og faren, han havde lige taget... Han havde lige taget en stor bid af en stor ostemad. Så han sagde, han skulle lige synge det først. Det lyder da som en meget god historie. Eller det lyder som en god idé. Så håber jeg, du får en god tur. Er der nogen planer om, hvor du skal hen? Så sagde Kai, ja... Jeg kunne godt tænke mig at gå ind i en stor ost. Nej, det sagde han ikke. Hvad sagde Kai? Han gik til Osteverden. Nå, han skulle til Osteland. Og så gik han ind i en ost, og der kom blommer, der hakket i. Er der et Osteland i ja. Eventyrland? Ja. Okay, hvordan ser Osteland? Nej, det finder vi ud af, når vi kommer derhen. Så sagde han til sin far. Så kom der en masse fugle hakket i den samme ost, og det var lige den Kai og Bamse mig. Okay, så sagde Kai, jeg tror, jeg skal til Osteland. Osteland, sagde hans far. Der er der ikke noget Osteland i Eventyrland. Jo, det er der. Det er jeg sikker på. Og jeg ved faktisk godt, en, der glæder sig til at komme til Osteland. Nå? Okay, så hans far, jamen så god tur. Og så gik Kai ind til Bamse ind på hans værelse. Og nu skal I lige hjælpe mig her, fordi Bamse, kan han godt lide ost? Elsker han ost? Eller hader han ost? Hvad siger I? Han kan godt lide ost. Han kan godt lide ost. Han kan godt lide ost. Okay, så. Han kan godt lide ost, okay. Fordi jeg godt kan lide ost. Ja, så går Kai ind på... Han går ind på værelset, og så siger han, hey Bamse, vil du med på eventyr? Du gætter aldrig, hvor vi skal ind i dag. Åh, sagde Bamse, skal vi ud og binde skeletter sammen, eller skal vi slås med drager igen? Så henter jeg min vandpistol og min, eller nok lige være med at putte vandballonerne i lommen igen, men jeg skal nok tage en masse udstyr med. Så sagde Kai. Så sagde Kai, ej, det er endnu bedre, Bamse, fordi vi skal til Osteland. Så sagde Bamse, Osteland. Er der Osteland i Eventyrland? Ja, det kan du tro dig. Det ligger lige ved siden af Stormlandet. Så pas på, at deres ost ikke blæser væk. Nej, hold nu op, det blæser ikke i Osteland. Men jeg har hørt, at der er et land, der hedder Osteland, og jeg tænkte, om vi ikke skulle tage ud og besøge Osteland. Jo, så er det godt, at jeg hverken har spist aftensmad i går eller morgenmad i dag, så jeg er mega sulten. Jeg glæder mig vildt til, at vi skal til Osteland. Så pakkede Kai sin rygsæk. Han pakkede blandt andet sin trylledrik, som bare var en flaske rød saftevand, men for ham var det en trylledrik. Og så skyndte han ud i haven, og Bamse, han var allerede derude. Han stod ude i haven og hoppede op og ned på sin bamseben og rykkede armene i vejret og sagde, ost, ost. Ost, vi skal til ost, vi skal have ost, vi skal have ost, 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 ost. Kan Kai egentlig også godt lide ost? Nej, jo. Jo, for ellers ville han vel ikke til Osteland. Nå ja, ja. Så mens at Kai, mens at Bamse står ude i haven og siger ost, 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 så begynder Kai også at hoppe op og ned og sige ost, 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 ost. Og så tog de hinanden i hænderne, og så hoppede de rundt i en cirkel og sagde, ost, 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 ost. Og så kravlede de under stakittet. Og de hoppede under stakittet. Og ude bag krattet, der blev de ved med at stå og sige, ost, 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 ost.
og hopper op og ned. Og så lige pludselig, så hørte de en sige ved siden af dem sige, hvad laver I? Og så stoppede de med at hoppe, og så de, det var blåmejsen, der stod lige ved siden af dem. Og sagde, hvordan kan det være blåmejsen bare kort? Ja, det ved jeg ikke. Den her gang, der kom den ikke, da den blev kaldt, der var den der bare. Men den kunne bare ikke lige forstå, hvorfor der var to fjollede hoveder, som hoppede op og ned og sagde, ost, ost, ost. Og Kai og Bamse, de står sådan med hænderne over hovedet, og holder hinanden i hænderne og siger, jeg tror bare, vi glæder os til ost. Jamen hvorfor glæder I jer til ost, sagde Blåmejsen. Skal vi ikke på eventyr? Jo, sagde Bamse. Men der er et sted i Eventyrland, som hedder Osteland. Så siger Blåmejsen. Ej, føj, skal vi til Osteland? Jeg vil overhovedet ikke nærme mig Osteland. Hvorfor vil du ikke nærme dig Osteland? Jamen, jeg hader ost, sagde Blåmejsen. Hader du ost? Ja, føj, det smager som affald. Ej, det gør det altså ikke, sagde Bamse. Ost, det smager aldeles mega godt. Specielt ostepops. Blæh, sagde Blåmejsen. Ostepops er nok det mest afskyelige, jeg overhovedet kan forestille mig. Okay, sagde Kai, men kan du ikke flyve os hen til Osteland alligevel? Nej, jeg vil overhovedet ikke nærme mig Osteland. Bare lugtende ost får mig til at kaste op. Men kan du så ikke lande ved siden af Osteland? Jeg lander 10 meter fra Osteland, og så må I selv gå derhen. Okay, sagde Kai. Nu har du fløjet os både til heksehulerne og til Stormlandet og Skeletland og alle mulige farlige steder. Jeg troede ikke, at det var Osteland, du ikke ville flyve os til. Men okay, så lander vi 10 meter fra Osteland, og så går vi selv derind. Så gik de op på Blåmejsens ryg, eller satte sig op på Blåmejsens ryg, og så skød de op igennem luften. Op igennem skyerne. Op over skyerne. Og hele verden nedenunder dem forsvandt, og så fløj de og fløj de, og langsomt så dukkede Eventyrland op. Engsejlersletten og heksehulerne, Stormlandet, og ved siden af Stormlandet. Osteland, det var helt gult. De kunne se det op fra toppen. Det var Bamse, han sagde, se der, jeg har aldrig lagt mærke til det, det er Osteland. Nu kan I se, det er helt gult. Og prøv lige at se der. Prøv lige at se det der vandfald. Det er ikke vand, der flyder ud af det der. Det er flydende ost. Det er flydende ost, som flyder ned. Jeg elsker, jeg tænker, at jeg bare vil lægge hovedet ned under, og så få flødeost i munden. Ej, fuck, sagde Blåmejsen. Nu lander jeg altså her. Og så landede den 10 meter på Østerland. Og så fik de lov til at gå ind i Østerland. Og hvilket syn af mødet. De havde været både i Slikland og Skeletland, og alle mulige forskellige steder i Eventyrland, men de havde aldrig været i Osteland før. Hvordan så det ud? Der var gult over det hele, og mange flødeostevandfald. Der var flødeostevandfald, og gult over det hele, og ostebjerg. Og kan sneen ikke også være flødeost? Nogle gange så sneede det i Osteland, men det var ikke sne, det var pizzaost. Og revet parmesan, som faldt ned fra himlen. Sagde Bamse, prøv lige at se, det regner med. Og så begyndte han at sutte sine fingre, så de blev fuldstændig, fedtet af ost. Og så, fordi han gik og slikkede sine fingre, så han ikke, hvor han gik. Så faldt han lige over en stor, en lillebrorost, en kæmpe lillebrorost, som lå på jorden. Og så faldt han på hovedet ned i, hvad han troede, der var en sø, men det var ikke. Det var en sø fyldt med ostepops. Det er bare mega. Og så tog han ostepops. Jeg prøver at tænke på, ostepopsene, de er jo kæmpe store, så han åbnede munden, og så proppede han sådan ostepops ned i sin mund. Og så tog han en anden. Og så tog han en tredje. Og op på bredden, der grinede, Kai, han stod bare og grinede og sagde, du er den mest fjollede bamse, jeg overhovedet har mødt. Hvad mener du med det? Nu har han spist 5 kæmpe ostepops, og han tykkede her og munden helt fuld af mad. Det er det bedste sted i hele Eventyrland, det her. Men mens han tykkede, så hørte din stemme. Hvem er det, der spiser af min ost?
Sagde du noget, Kaj? Sagde Bamse. Nej, jeg sagde ikke noget. Hvem er det, der spiser af min ost? Og Bamse han tykkede stadig. Jeg synes altså, jeg har hørt. Jeg synes, jeg har hørt. Sang han. Jeg synes, jeg har hørt. Nu hjælp! Og så lige da han sagde det, så blev han løftet op over alle ostepopsene. Han sad på hovedet et ostemonster. Op af ostepopsøen kom et kæmpe ostemonster. Det var det grimmeste monster i hele verden. Hvad spiste? Det lignede en smeltet kæmpe osteklump. Det havde en stor lang næse med næsebor, hvor der flød ostetrævler ud af næsen. Og som øjnene, det var sådan nogle store røde. Så det var sådan nogle store røde øjne, der lyste ud i gæld med kæmpe gult hoved. Hovedet, det lignede en kæmpe fløde havarti. Sådan blød. En rund fløde havarti. En fløde havarti, det er sådan en rund ost. Sådan en rund ost. Så den havde et helt rundt hoved. Men så havde den en... øjnene ikke så bare røde? Jo, røde. Og så havde den en lang spids næse med store næsebor. Er det pizza? Hvor der hang, ja, det kan vi godt sige, hvor der hang pizzaostetrævler ud af næsen. Det lignede, den havde mega meget ostesnot. Nå ja, den snakkede måske sådan lidt. Hvad er det, der har spist af min ost? Fordi den havde en stoppet næse. Dens næse var konstant stoppet med ost. Og så havde den... så lugtede den af virkelig gammel ost. Altså hvis man tager sådan en virkelig voksen ost, så lugtede den af mega voksen ost. Og Kai, selvom han godt kunne lide ost, så blev han altid nødt til at holde sig på næsen, og så sagde han, undskyld, vi vidste ikke, at vi ikke måtte spise din ost, men din ostepopsesø, den er bare vildt lækker, så jeg tænkte, at Bamse, han bare havde lyst til at spise din undskyld. Jeg kan ikke lide, at I siger undskyld. Nu har jeg mindre ostepops, og jeg lever kun af ostepopser, og I har spist af min ostepopser. Ostepopser, sagde Bamse. Bamse, han sad stadig i rum på hovedet af det her ostemonster. Og han kunne ikke lade være... Han kunne ikke lade være... Han synes, at det der ostemonster, det så lidt for lækker ud. Men begynder at spise over. Fordi Bamse, han kunne godt lide fløde havarti. Og han sad op på den der ostemonster. Og så tænkte han... jeg kan godt lide fløde havarti. Og så tog han lige en bid. Han tog lige en bid af panden af det der ostemonster, så monsteret sagde, au, hvad laver du? Du bider mig i panden. Undskyld, sagde Bamse. Det var bare fordi, du så så lækker ud. Hvad mener du? Jeg er da ikke lækker. Jo, du ligner, du smager en fløde, havde bare det. Og så tog han en bid mere. Au, lad være med at bide af mig. Og så blev monsteret rigtig sur. Det blev så sur. Jeg kan ikke bare skylde at spise det ost, der var. Kender I det der med, at man siger, at man bliver så sur, at man bliver helt rød i hovedet? Ja. Og man næsten, og det gjorde jeg det her monster. Jeg har tit set nogen, du bliver vist rød i hovedet, som en tomat. Præcis. Og han blev nemlig, monsteret blev kæmpe sur. Og det rejste sig endnu mere op. Og det var et kæmpe, grimt ostemonster. Og det blev så rød i hovedet, eller det blev så kogende i hovedet, at fløde af vartin begyndte at smelte. Fordi den blev så varm. Og Bamse, han sad med sin numse op på det, så au, du bliver, au, du smelter, du er en varm ost. Og så, selvom at det her ostemonster havde hævet sig, så måske 8-10 meter op over Ostepopsøen, så rejste Bamse sig alligevel op, fordi nu blev han nødt til at springe, og så hoppede han på hovedet. Wah! Og så forestil jer i slow motion, at Bamse, han hænger i luften. Wah! Og han falder ned imod Ostepopsøen. Det er en sjov landing, du har faldet. Og nedenunder ham, der er han fyldt med Ostepops. Og normalt, når man måske springer ud og skal dykke i vand. Hvis ostepopsmonster bliver så vred, at ostepopsmonster, at hans hoved koger, hvorfor burde han ikke så være fuld af smeltet ostepops, når han røg ned i søen? Og det burde han nok. Fordi jeg drømmer nu. Ja. Så hvad hedder han? Burde han faktisk. Er det rigtigt? At hele ostepopsmonster er smeltet. Men normalt, når man springer ned i en sø, så har man jo måske armene op over hovedet, så man skal prøve at skyde sig ind ned igennem vandet.
Men Bamse, han gjorde lige det modsatte. Han åbnede bare munden. Fordi han ville gerne lande lige ned i hele det der ostepops. Men det, han ikke havde set, det var, at flødehabatin, den var smeltet så meget, at han hang fast. Kender I sådan en ost, når den bliver varm? Så bliver den klistret. Så bliver den så klistret, at to ting kan hænge sammen. Præcis. Så når han sprang, så hang han stadig fast med osteklister på sin numse og sin bagben. Så da han var næsten nede i vandet... Jeg forestiller, at han gik i en bil, hvor han bare springer ned, så hænger den fast, og så står bare dingler med. Præcis. Han hoppede ud over. Og så lige pludselig, så sagde det... Og så hang han... med han, fingre, yderfingrene. Nej, han kunne nemlig næsten ikke nå dem. Han hang bare dinglet med hovedet nedad, og fra numsen, der havde han en ostetrævl hele vejen op til ostemonsters ører. Det lignede så let. Han hang og dinglet ned, som sådan en duin. Det var ørevoksen sted. Duin, ja, det kunne godt ligne, han lignede ørevoks. Så sagde han, hjælp, hjælp, Kai, hjælp, jeg er fanget. Og så ostemonsteret, som jo var kæmpestor, det begyndte sådan at ryste på hovedet, sådan her. Så Bamse, han røg igennem luften i sin ostetravl. Til sidst falder han jo ned lige ned i ostepopsen. Nej, det der skete, det var, at han røg fra ostepopsmonstret. Det rystede hovedet sådan en gang sådan, og så en gang tilbage. Og inde på land, der stod Kai. Så først så røg Bamse forbi sådan. Kai! Og så den anden vej tilbage. Kai! Og lige da han var ude, så sprang snoren, så sagde han sagde, Kaj! Og så røg han igennem luften. Ja, han sagde, Kaj! Det var Kaj! Og så forsvandt han. Ikke ned i ostepopsøen, fordi han røg lige igennem luften. Og så røg han lige ind igennem det der flødeostevandfald. Og så forsvandt han ind bag flødeosten. Og Kai han sagde, nej, Bamse, hvor blev du af? I det flødeostevandfaldet. Og hvad gjorde ostemonstret? Var det farligt? Var ostemonstret bare sur og gik sin vej, eller hvad? Nej, det blev angrebet. Så det angriber Kai? Ja, fordi hun spiser en ostepops. Nå ja. Ostemonstret var så sur, det lignede sådan en kæmpe søslange, drageagtig ting. Det var lidt ligesom om, det var flydende ost over det hele. Så det kastede sig frem mod Kai. Nu æder jeg dig, Kai. Og så åbnede den en kæmpe mund i sin fløde havarti, smeltede fløde havarti ansigt. Og det lignede lidt ligesom, når man tager sådan en pizza med meget ost og trækker den fra hinanden. Der var sådan en trævler ud. Sådan. Jamen, når han gør det, der spiser... Så hvis Kai bliver slugt, spiser han ostemonstret, ikke så bare indenfra. Det, der skete i går, det var, at Kai han står inde på bredden, og han når faktisk slet ikke at reagere. Han står bare og siger, prøv at forestille jer, der kommer et ostemonster på størrelse med en kæmpe lastbil, og falder lige ned imod dig. Og den har en stor åben mund med smeltet pizzaoste. Så han nåede bare at sige, mor! Og så faldt det der ostemonster ned over ham. Og så blev der helt mørkt. Og Kai han sagde først, er jeg blevet spist? Ja, okay, rolig nu. Nu må jeg lige finde ud af, hvad der er sket. Jeg er inde i maven. Tog han ikke en lygte med, så han kigge sig rundt? Ja, jamen, han har ikke taget en lygte med. Jeg er inde i maven på en kæmpe ost. Det var ikke lige noget, jeg havde regnet med, da jeg tog hjemmefra. Okay, jeg skal ikke panik nu. Jeg kan stadig finde vej. Jeg lever stadig. Har lugter meget af ost. Har klistret. Selvfølgelig lever man stadig. Der var ikke mavesyre. Nej, det er rigtigt. Har meget klistret. Og jeg kan næsten ikke. Min fødder sjapper lidt. Okay, hvad kan jeg gøre? Hvordan kan jeg komme ud af den her ost? Jeg kan spise mig ud, men det tror jeg ikke, min lille mavesæk kan holde til. Jeg kan ikke spise mig ud igen med et ostemonster. Trylledrikken er en god idé at starte. Så selvom det var mørkt, så kender jeg godt, at når det er mørkt, så kan man godt finde ting. Men han skal jo også bruge den til Bamsen. Måske, det ved vi ikke. Hvad hedder det, han... Måske gør det ham faktisk bare til et eller andet surt noget, så det bliver kastet op igen. Og det er en god eller bliver til et eller andet stort... En stor kæmpe ind i bagen på den. Sådan, den
så sprænger jeg. Jeg fortjener, at jeg eksploderer. Nå, så han bliver til sprængstof nede i maven på ostemonsteret. Jeg ved det ikke. Bare prøv det. Og det var måske en god idé. Ja, fordi han tog trylledrikken. Han fandt tasken og åbnede den. Og selvom det var bælragende mørkt, så fandt han frem til den der trylledrik alligevel. Og tog proppen af, og så drak han den sådan. Ikke det hele? Altså, der skal også være noget til bamsen. Nå, okay, han drak det kun halvdelen. Det kan jo godt være bamsen også en del. Han drak halvdelen. Og så lige pludselig. Altså, jeg kan ikke rigtig forestille mig det. Men jeg tænker, at Kai, han begynder at... Der sker et eller andet med, at han sidder inde i maven, og så bliver han bare til en levende sprængstof. Så han siger, nej, trylledrikken gjorde, at han virkelig, virkelig, virkelig skulle slå en kæmpe brud. En mega kæmpe ostebrud. En rigtig ostehørmer. Og han trak vejret ind. Åh nej, jeg kan mærke noget i min mave. Jeg kan mærke noget i min mave. Jeg tror snart, jeg kan ikke holde det inde i mig mere. Jeg må hellere holde mig for næsen, for nu kommer der en rigtig ostehørmer. Og det gav så meget gas ind i ostemonsterets mave, at ostemonsteret begyndte at eksplodere indenfra. Så og så forestil jer, uden for ostemonsteret, der var Kai kommet til sig selv. Fordi Kai, han var røget lige gennem flødeostevandfaldet. Og var sådan. Nej, var det ikke Bamse? Jo, undskyld. Bamse var kommet til sig selv, for Bamse var fløjet igennem flødeostevandfaldet. Og nu var han, han var endt inde i sådan en ostehul, inde bag ved flødeostevand. Men nu havde han kæmpet sig ud igennem det igen, og nu stod han klar med alt sit bamsekraft til at angribe det her ostemonster. Og så sagde han, nu angriber jeg dig, de tossede monster. Og så lige pludselig så sagde det bare, smuff. Og så var monsteret fuldstændig splattet ud. Og det var splattet ud, sådan at der bare var ostesplat over det hele. Forestil jer, hvis man putter en kæmpe kanon, brav, eksplosion ned i en spand fyldt med ost. Der var bare ost over det hele. Også på Bamse, han var bare... Der var bare ost over det hele. Ja, fuldstændig. Hvis man gjorde det der med sprængstof, så ville hele huset bare være ostehus. Fuldstændig ost. Og lige midt i det hele, der sidder, hvad hedder det, Kai? Han sidder bare sådan... Kender I det, når man har slået et ordentligt brud, eller kommet af med noget ordentligt masse lort på toilettet, så er man bare sådan helt... Og han var også bare fuldstændig dækket ind i ost. Fuldstændig splattet ud i ost. Fortæl mig ikke noget med pruden og tulldrengen og det der. Og så sagde han, Bamse, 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 er du okay? Ja, jeg er fuldstændig okay. Hvad var det, der skete? Hvad var det, der skete? Jamen, jeg endte nede i ostemonsterets mave, og så drak jeg min trylledrik. Og så er jeg ikke helt sikker på. Men det var ligesom om, at da jeg drak trylledrikken, at jeg fik dårlig mave. Og så slog jeg bare en kæmpe ostehørmer. En ostehørmer. Slog du en ostehørmer af den der trylledrik? Er der mere trylledrikken? Ja, det tror jeg nok, sagde han og rystede den. Ja, den er stadig halvfyldt. Giv mig den, jeg må slå en ostehørmer, sagde Bamse. Nej, gem det! Ej, tror du ikke, vi skal gemme det? Vi ved jo ikke, om vi bliver angrebet af et andet ostemonster. Som er lidt mindre. Og lige da de sagde det, så kom der 3, 4, 5 ostemonster, som var lige så store som det ostemonster, der var før det kom op af søen. Hvad har I gjort ved vores ostefætter? Bamse, sagde Kai. Jeg tror, det er nu, vi skal løbe. Ja, jeg tror, du har ret. Jeg tror, vi skal løbe nu. Og så spænede de begge to afsted. Men er I klar over, hvor svært det er at spæne i ostesnaske klister? Ja, det er ligesom at spæne i vand. Det kan man ikke. Det er nemlig ligesom at spæne i vand. Det kunne man slet ikke. Så de løb sådan. Og ostemonsterne, de løb mega hurtigt i det her ostesnask. Og det eneste, der kunne redde dem nu, så de, det var, at de lige pludselig så en ost med en dør i. De ved ikke, hvor osten med døren kom fra. Det er sådan noget, der sker nogle gange i eventyr. Lige pludselig, så er der noget. Men Bamse han sagde, hold, se Kai, der er en ost med en dør i. Men det var der en ost med en dør i her. Det er jeg da ligeglad med. Ind igennem den. Jamen, hvad hvis den er låst? Det ved jeg ikke, om den er. Og så kastede de sig lige imod døren. Lige inden monsterne indhentede den, så kastede de sig ind igennem døren. Og brink, så er de indenfor i en ost.
Og der var helt mørkt. Og udenfor kunne de høre ostemonsterne sige, kom ud, eller vi tramper huset i stykker. Jeg er da ligeglad med, hvis I tramper huset i stykker, hvis vi kommer ud til jer, så spiser I jo også os, sagde, hvad hedder det? Det er en god idé. Og det er en god idé. Fordi hvis de er mindre, så springer Bamse 5 i luften. Vi kan sige, at de er lige så store, en sluger dem. Og så står de, kom til at stå foran dem, fordi de skændes om, hvorfor at han, at det lige præcis var den, der skal spise den. Og så det der med trulligt drikken, og så er der en af osten, der rammer et andet ostemand, og så eksploderer det, ligesom dominobrikker bare vælter. Men lige sådan for eksploderer. Kai, han sagde, det er en god idé, Jonas. Kai, han sagde, hvad gør vi? Jeg har altså ikke lyst til at blive ostespist en gang til. Ved du hvad? Det her, det er sådan et tidspunkt, hvor jeg viser, at jeg er modig, sagde Bamse. Giv mig din trylledrik, så går jeg ud og slåser med ostermonstret. Er du sikker, sagde Kai? Ja, giv mig du bare den trylledrik. Og så tog Bamse trylledrikken i armen, eller i hånden. Han tog den jo ikke i armen, han tog den i hånden. Og så gik han ud, og så sagde han, jeg er den modigste Bamse i hele eventyrland. Jeg har slåsset med heksene i heksehulerne. Og kæmpede af kopperne i stormlanden. Og jeg har kæmpet mod trolde. Og store brandmænd. Og afskyelige snemænd. Og den forheksede har. Og den forheksede påskehar. Og lavamonstre. Eller lavahajer. Jeg er ikke bange for et ostemonster. Bare kom. Og han nåede ikke at sige mere. Så blev han spist. Okay, det gik hurtigt, sagde Bamse. Hvad skal jeg nu gøre? Og så var han blevet spist af ostemonstret. Men så huskede han, hvad Kai sagde, så han tog en slurk af, hvad hedder det, af trylledrikken. Ikke det hele, for han var klog, Bamse. Modig Bamse var klog. Så han tog kun en enkelt lille slurk. Min mave. Nu får jeg en ostehørmer. Og så sprang ostemonstret i stykker, og der var ostesnask over det hele. Men lige da han var kommet ud, der stod det næste ostemonster klar. Ej, sagde Bamse, at han bliver spist igen. Han bliver spist 2 gange af et ostemonster. Nå, 5 gange af et ostemonster. Så tog han lige en lille slurk mere. Jeg har ondt i maven. Så sprang det næste ostemonster i stykker. Og lige da han var kommet ud, så stod det tredje ostemonster klar. Ej, altså. Nu bliver jeg spist for 3. gang. Så tog han en slurk igen. Jeg har ondt i maven. Og så stod det 4. ostemonster klar og spiste ham. Ej, helt ærlig mand, giv mig nu en chance for at slås. Og så tog han endnu en slurk. Jeg er ondt i maven. Og så kom han ud af 4. monster, og så var han klar. Og så sagde han, kom an, din dumme oste. Og så blev han spist for 5. gang. Men så tog han sin drikkedunk igen. Og drak det hele den gang. Og så var der ikke mere i. Nej, jeg har drukket det hele. Hvad gør jeg? Men så havde Blåmejsen set det hele. Og Blåmejsen, selvom den ikke kunne lide ost, så tænkte den, jeg bliver nødt til at redde mine venner. Og da den kunne se, at hvad hedder det, at Kai ikke længere kom ud, at der ikke kom en 5. ostehørme brudt, så tænkte den, der må være noget galt. Måske er der ikke mere trylledrik. Så den fløj højt op i luften, og så dykkede den. Alt hvad den kunne. Så hurtigt den overhovedet kunne, som om den var en falk. Hvad hedder de der falk, der er de hurtigste i hele verden? En vandrefalk. Den kom helt op fra, og så sagde den, jeg er måske ikke en vandrefalk, men jeg er den modigste blåmejs, der findes, og du skal ikke gøre mine venner noget. Og så ramte den lige med næbet først, lige ned i ostemonsterets numse. Og borede så hele vejen ind igennem. Lige indtil den kom ind til Bamse. Bry. Og så Bamse, han sad inde i mørket. Der er ikke mere i min drikkedunk. Og så lige pludselig, brønt, så blev der lys. Og så kom Blåmejsen igennem. Hej, Bamse, spring op på min ryg, så redder jeg dig. Hvad laver du inde i et ostemonster? Jeg troede slet ikke, du kunne lide ost. Jeg hader ost, og der stinker. Men jeg bliver nødt til at redde dig. Og så sprang Bamse op og greb fat i Blåmejsens fjer. Og så skød Blåmejsen ud igennem monsterets numse. Eller det hul, det havde lavet i ryggen, eller hvor alverden den nu havde boret sig ind igennem. Hele vejen ud igennem ostemonster. Nej, igennem hovedet.
Igennem hovedet? Ja, så tager det længere tid for den. Nå, så kom der lige sådan et hul igennem hovedet, og så skød blommeisen ud igennem ostemonstret. Og så i en sky af ostestykker og flydende ost, så skød blommeisen ud igennem ostemonstret. Og det brølede ostemonstret og sagde, men blommeisen snurrede rundt i luften og kom ind, og selvom ostemonstret kastede sig sådan forover med sin krop og alle sine arme, vi ved slet ikke, hvordan det her ostemonster så ud, måske havde det en masse blæksprutte arme eller sådan noget, kastede sig ind, og hvad hedder det, blommeisen med Kai, der hang i fjerne, zigzaggede ind og ud igennem alle ostearmene, sådan, og så dykkede den ned under monsteret, og lige der stod Kai og sagde, husk mig, husk mig, og så Bamse, han havde taget sin arm ud, så han nåede lige at gribe fat i Kajs arm. Og hive ham med, så når Kaj, han stod der og sagde, tag mig. Og så fløj blommeisen op igennem luften, og stadig zigzaggede ind imellem monsterens meget arme og dryppende ostesnot og alle mulige ting, og puh, skød op over Osteland. Og nede i Osteland, der stod monsteret og råbte, kom tilbage, og jeg spiser jer. Og så sagde Kai og Bamse, nej, vi skal godt nok aldrig nogensinde tilbage til Osteland. Og så hang de deroppe i luften på blommeisens ryg, og pustede og stønnede og tænkte, wow, det var bare, det var ikke meget ost, vi fik spist, men det var godt nok en vild oplevelse at være i Osteland. Og mens de hang deroppe på blommeisens ryg, højt op over Osteland, og fik pusten, så hørte din stemme komme hele vejen igennem, over eventyrlandet igennem luften, som lød sådan her. Kai, vi skal spise. Sagde Bamse. Jeg håber ikke, vi skal have ost til aftensmad. Jeg kan ikke spise en bid ost mere. Ej, heller ikke mig, sagde Kai. Jeg håber hverken, vi skal have pizza eller spaghetti bolognese, eller et eller andet, hvor vi putter ost i. Jeg håber bare, vi skal have en rugbrød med leverpostej. Og så fløj de alle sammen hjem. Og så landede de bag i krattet, og sagde farvel, og tusind tak til blommeisen. Og så gik de indenfor. Og så sagde Kai, du Bamse, har du egentlig mere trylledrik? Nej, den er helt tom. Der er slet ikke noget. Og det var ellers ærgerligt. Det kunne have været sjovt, bare lige at drikke en lille dråbe inden til aftensmaden. Og så lave en kæmpe, kæmpe mega ostehørmer midt under aftensmaden. Og lige da han havde sagt det, så hørte han morens stemme igen, som sagde, Kai, kommer du ikke snart? Vi skal spise. Jeg har lavet... Jeg har lavet din livret. Vi skal have lasagne med ekstra ost. Og så kiggede Kai på Bamse, og så sagde Kai... jeg tror ikke, jeg kan få en bid ned af lasagne, lige meget hvor godt det smager. Og så gik de indenfor for at spise aftensmad. Du har lyttet til en Kai og Bamse podcast, fortalt og fundet på undervejs af Martin Christensen, med hjælp fra Jonas og Daniel.